Jamen, hygge halløjsovs, og nu er det sådan en pæn lang tid, siden jeg sidst har optaget. Og det er jo fordi, jeg var i Tyskland med min skole og sådan noget der. Sådan noget studietur halløj. Oprindeligt skulle det jo have været New York og Washington, så det kan man måske godt argumentere for at være nedgradering. Det var meget hyggeligt. Men nu er vi tilbage. Det kan godt være, at jeg streamer i dag og lægger den her op i morgen, faktisk. Det tror jeg, det bliver sådan, det er. Men jeg tænker, hvis vi tog en bil, og jeg kiggede i går, og der var lidt rabatter herinde på nogle ting. Det var den her, den gider jeg altså ikke have, tror jeg. Og den har vi allerede, og jeg kunne godt overveje at købe en af de her, måske. Men så tror jeg ikke, der var flere. Nej. Første omgang, der skal vi købe en bil. Og der er som sagt stadig rabat på de her gamle biler her. Og der var to af dem, jeg tror jeg gerne vil have. Umiddelbart, der er den her, vil jeg gerne have. Og så var der en anden. Egentlig vil jeg gerne have dem alle sammen, men sådan... Altså, jeg tror, det var måske C-Type. Jeg tror ikke, man kan tune C-Type særlig meget. Har jeg en stinger? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg har. Det tror jeg ikke, jeg har. Det er sådan lidt i tvivl. Ja, jeg synes, vi køber den her. Den her har faktisk lyst til at købe den. Så bestil den pink, fordi hvorfor ikke? Der er ret mange biler, jeg ikke har endnu, faktisk. Ikke noget, vi løber tør for lige om snart. Okay. Så jeg tror vist nok, at jeg har den her Blister Compact her. Den rykker jeg bare ud. Fordi det var sådan en... Jeg vandt den gratis i... Eller jeg fik Mystery i casinoet, altså hvor man, og så fik jeg en tilfældig bil, og så var det den, jeg fik. Der er bare det, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er returning player, eller om alle får den gratis, men jeg kunne i hvert fald få den gratis. Anyway, så sådan lidt, ja, den er pisse grim, og det er ikke rigtig værd at beholde. Nej, det var en meget hyggelig studietur, synes jeg, vi boede på sådan en rigtig lorte hotel og sådan noget. Pisse lille værelse. Og altså, alle kanaler var jo på tysk, bortset fra CNN. Jeg synes, amerikansk politik, det er simpelthen, altså... til at blive dum af, fordi de der nyhedskanaler er også det nærmeste rene propaganda, de putter ud. Altså, det er sådan fuldstændig overdrevet biased. Altså, det er det sådan meme. Sådan, du kan tænde dit tv i 5 sekunder på CNN, og så siger de allerede noget dårligt om Donald Trump. Er det Fox News, så siger de noget godt om ham. Altså, det er sådan... Det er meget sjovt. Og nu er jeg også helt... Jeg føler mig helt som sådan en peasant, eller hvad man skal sige. Og den spawner der. Ej, den skal da ikke være den farve der. Jeg ved ikke, om jeg synes, den er så flot, men den er sådan... Den er hyggelig nok. Jeg tror også, det er sådan en bil, man ikke kan tune så meget. Jeg har faktisk aldrig haft den før. Jeg tror, jeg vil lave mig en... Eller købe mig en garage kun til små biler her snart. Eller gamle biler hedder det. Det finder jeg faktisk ud af på en lidt mærkelig måde. Det var, jeg fik anbefalet sådan en mærkelig video på YouTube her den anden dag. Sådan noget med en eller anden frihedsdemonstration eller sådan noget. Jeg tænker, okay, det ser spændende ud. Og så en af de frihedsrettigheder, vi fik krænket åbenbart, var, at der kommer 5G. Eller der er kommet 5G-netværk. Det var så sådan, jeg fandt ud af, at det var kommet ud. Nu føler mig jo helt som sådan pæsen, at jeg har en telefon, der ikke har 5G. Jeg har så godt nok set, at med nogle mobiludbydere, så står der, du har 5G, selvom din telefon ikke kan tage det. Jeg snakkede med sådan en i går, han har, jeg tror, han har en iPhone 10R eller sådan noget, hvor der står, han har det. Og det er sådan lidt, fordi der er ikke nogen iPhones, der har 5G. Så det er bare sådan lidt, nå, okay. Og det er min telefon heller ikke, så nu er det sådan lidt... Med sådan helt bagud og sådan noget. Jeg tror, hvis de nye iPhones får det. Ja, så er der også rimelig mange andre telefoner, der har det. Jeg ender sgu ikke lige med at få en ny telefon snart. Nå, lad os se. Hvad har vi den her? Vi har Armor, og vi har 18. Er det 18 eller 13, man tuner, hvis... Jeg tror, det er 13, hvis man overhovedet ikke tuner noget. Tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg håber, den bliver pæn. Nu valgte jeg den så også bare i den grimmeste farve overhovedet, så det er sådan... Okay. Real? Altså, det er det pæneste, jeg lige ved. Eller er det det? Det synes jeg, det er. Headlights. Det er også grimt. Det der, det kunne man godt overveje. Ja, det gør vi bare. Jeg synes, den ser sådan lidt... det gider jeg faktisk ikke. Lys, det giver ikke så meget mening at lave det der på, synes jeg. Plates. Okay. Jeg kan ikke skrive hoppe på den. Det er mærkeligt. Nå. Fint nok. Hvad så med Grim Rim? Har jeg det? Ja, det har jeg. Nå, okay. Så vi ikke... Jeg ved ikke, om den vil se flot ud i ultrablå. Ej, det ser den sådan lidt. Jeg synes, den skal have en lidt mørkere farve. Lilla? Ej, jeg er ikke så stor for en af lilla. Hvad med Galaxy Blue? Det har vi ikke brugt rimelig længe. Eller hvad er det den? Nu skal jeg tænke... Er det Galaxy... Jeg tror, det er Dark Blue, jeg har brugt til mange af de der... Nu kan jeg så overhovedet ikke finde Dark Blue. Hvad er Dark Blue? Der. Okay. Lige under. Wow. Det er vist den, vi har brugt til mange af de andre biler her med Galaxy Blue. Jeg tror, den vil passe fint nok til det. Så den sådan lidt anonym og ser fin ud og sådan noget. Og så synes jeg, det ser lidt dumt ud, hvis vi har sådan forskellige farver. Der tror jeg bare, det ser pænt ud, at det er en farve.
Okay. Ja, det synes jeg faktisk, det gjorde den væsentligt pænere. Stadig gider vi ikke rigtig skørt. Det kunne vi godt. Eller hvad? Et eller andet sted kan jeg godt lide, at der er sådan... At, ja, jeg kan godt lide den sådan der. Okay, transmission. Turbo. Jeg tror ikke engang, det var den bil, der spillede med højst topfart. Jeg kan faktisk godt lide de der hjul, så lad os beholde dem, men vi kan godt lige lave den skudsikre. Og så bagruden. Vi laver den sådan... mellem... Eller... 3/4 mørk. Værkelig i forhold til mulighederne. Okay. Jeg har også set, det er en rimelig fed bil, der er i Casino lige nu. Det er sådan et taget GTB. Den vil jeg faktisk gerne have, for den har jeg ikke på den her bruger. Men jeg kan ikke lige spille endnu. Og det er en ret lang bil, det her, kan man sige. Jeg har bare stadig over 100 mil, hold her. Så lad os lige prøve at se. Jeg kan faktisk godt lide den indeni. Altså, det skal jo forestille, altså True Fate er Bugatti, så jeg ved ikke... Er der en Bugatti, der ser sådan her ud i virkeligheden? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke så meget ind på gamle Bugattier. Jeg ved ikke. Jeg synes, det er en meget speciel bil, men den er sådan også meget unik samtidig med det. Så det er et eller andet sted, det er fint nok ved arten. Meget stor. Skal vi prøve at se, om man kan åbne bagved? Jeg skal lige prøve at se topfarten først. Nu har vi lige sådan en god fart på. Kører vi virkelig kun 90 miles per hour? Jeg synes, vi kører sådan... Okay hurtigt. Altså nogle gange så er jeg sådan lidt i tvivl om det der står inde på speedometeret faktisk har noget at gøre med hvor hurtigt bilerne kan køre, fordi jeg vil godt gå med til at sige at den her bil den ikke er voldsomt hurtig, men jeg synes den virker hurtig, den er 90 miles per hour. Altså det er jo, altså de hurtige biler så kan de køre hvad 50% hurtigere end det her, det føler jeg ikke rigtig gør. Det er lidt sådan en hyggebil kan man sige. Nå, men lad os se hvordan kan man åbne den. Vehicles, doors, og skal vi stå stille. Altså, vi har faktisk et okay, det er fedt nok, det der. Det kan jeg godt lide. Så har vi lige sådan en reservehjul. Hvad med hood? Hvordan ser det ud? Okay. Det griner nok. Så ja, bortset fra, at der er ret mørkt, og man knap nok kan se den, kan jo på den fra 1 til 10. Det er ikke, fordi man kan ændre så meget på den. Men jeg tror ikke, det er en bil, jeg kommer til at køre så meget i. Altså, hvis man godt kan lide gamle biler, så er den vel lækker nok. Som sagt, jeg vil gerne prøve at fylde en garage, kun med Sport Classics. Det tror jeg, det bliver fedt. Der er nogen, der siger, at man kan købe 8 lejligheder nu. Det vil jeg faktisk gerne se. For jeg vil gerne have... Jeg kan godt lide tanken om, at jeg har en af hver slags lejlighed, så jeg vil faktisk gerne købe... Low-end. Den her. Så får jeg også noget helt derop. Ellers hvor ligger det her? Det ligger i Sandy Shores. Nå, jeg kiggede... Wow, okay. Men det synes jeg faktisk næsten er federe end i Palito Bay. Bortset fra det der hus, det ser lidt hyggeligere ud end det her hus. Og jeg har aldrig prøvet at bo i Sandy Shores før, men hvis jeg har lyst til at købe det andet, så selvfølgelig jeg... Det er ikke engang. Så jeg skal betale halvdelen af det, så jeg skal kun betale sådan noget 60.000, så... Vi prøver. Okay. Empty. Sådan der. Okay. Så lad os prøve at se. Hvis jeg nu sagde, at jeg vil købe et nyt. Nej, ikke sådan der. Nu ser vi, om ham gutten i kommentaren for et par måneder siden havde ret. Så køber vi den her. Buy. Purchase. Åh, det kan du faktisk godt. Okay, sygt nok. Okay, men så venter jeg lige med at købe det, indtil jeg har fyldt den nye garage op. Okay, det er sygt nok. Så har man faktisk plads til ret mange flere biler nu, end man havde engang. Og så når jeg engang løber tør. Okay, nu kører jeg lige hen og ser min nye lejlighed, efter jeg har optaget. Men hvis jeg så løber tør, så kan jeg skifte min 6 og 2 bils garage ud, og så får jeg plads til hvad? 12 biler mere. Jeg har stadig lige præcis 100 millioner, sygt nok. Så kan jeg også huske den der, jeg som jeg nævnte i starten af video, men jeg så sådan en video for sådan en frihedsdemonstration, hvor jeg tænkte, okay, det er lidt skørt der. Så var der så også en i kommentaren, der skrev, at coronavirus ikke eksisterer, og at de symptomer, man har, det kommer fra 5G-stråling. Så sådan et, okay, hvor mange... Altså, så skal man være en lille smule dum, hvis det... Altså, vi har haft 5G været lidt under 2 uger i Danmark, og jeg tror, vi har haft coronavirus lidt længere end det. Og så også, hvad med afrikanske lande, der ikke har nærmest nogen mobildækning, alligevel har smittet? Ja, det skal man ikke tænke for meget over. Det synes jeg bare var dumt. Nå, lad os se her. Pisse lille lejlighed, den er meget hyggelig. Men ja, jeg smutter nu her. Og jeg skal virkelig have optaget noget Reddit her snart. Hvis der nogen har nogle idéer til, hvad jeg skal lave i Reddit, så må jeg meget gerne speak up. Ideelt set vil jeg gerne, tror jeg, vil spille med en eller anden, men så kræver det en, jeg kender, for det bliver altid en lille smule lækkert, hvis jeg optager med en, man ikke aner, hvad jeg er. Men ellers, der smutter jeg nu, så må hygge jer, og så siger jeg, hej, og sådan der, det kan jeg ikke finde mig i.